Velkommen til. Vi skal lave et Pilates flow med fokus på core og ben. Måske du vil lægge mærke til, at jeg er blevet gravid. Jeg er i starten af andet trimester, og mine mavemuskler har altså ikke delt sig endnu. Og jeg har stadigvæk fuld kontrol over mit core, så jeg kan godt være med i den her video. Men hvis du er længere hen i din graviditet, så vil jeg anbefale dig at vælge en anden video. Eller i hvert fald være meget opmærksom på, om du har samme aktivitet i dit core. Om din mavemuskel begynder at dele sig, og om det begynder at være lidt for meget for dig for eksempel at stå i en planke. Lad os komme i gang. Start med at placere dig på alle fire, så du har dine hænder lige under dine skuldre og dine knæ lige under dine hofter. Og så tager du lige så stille og kommer lidt frem og lidt tilbage. Så vi starter lige med at varme vores håndled en lille smule op, inden at vi skal op i vores planke. Her kan du så begynde lige så stille at køre rundt i nogle cirkler. Prøv at eksperimentere med, hvor langt du kan komme ud. Køre den ene vej og køre den anden vej og mærk ligesom det her pres ned igennem din håndled. Prøv så at fokusere rigtig meget på at trykke hele din håndflade ned i gulvet og mærk, hvilken forskel det gør og hvordan det aflaster håndledet. Når du er klar, så kan du lige så stille komme op i din første planke. Prøv at have dine håndled under dine skuldre. Find en god, stabil stilling her. Sug ind i dit core, sug ind og op. Og så kører du lige så stille. Frem og tilbage. Frem, tilbage. Frem. Og måske det knækker lidt i tæerne. Vi siger 4. 3. 2 og 1. Rigtig fint. Kom så ned på alle fire igen. Her laver vi lige lidt cats and cows. Kig op mod loftet. Og kig ind mod din navle. Kig op mod loftet. Og kig ind mod navlen igen. Vi gør det sidste gang. Op mod loftet. Og ind mod navlen. Placer så din venstre hånd parallelt med det forreste af måtten. Placer på den samme måde, tager du dit underben og flipper det om, sådan at du kommer over i den her form for sideplanke. På den måde så kan du lige så stille løfte dit bagerste ben og lukke det ned igen. Så igen for her, at du har et rigtig godt stabilt core. Fokuser virkelig på at spænde op, og fokuser på at strække benet. Stræk det så meget, du overhovedet kan. Du skal strække det helt ud i tæerne. Så siger vi 4, 3, 2, 1, og hold på toppen, så kører vi små cirkler frem. Bitte små cirkler. 5, 4, 3, 2, 1, hold stille, tilbage, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Placer så benet ned, og kom lige så stille hele vejen op. Sørg for, at du har en god stabilitet i dit strakte ben, og fodfladen kommer ned i gulvet, og så skal vi træne vores sider her. Tag enten og placer dine hænder i den her namaste-stilling. Du kan også strække dem, hvis du har lyst til at have en lille smule mere vægt på. Så kører vi lige så stille ned og eksperimenterer med, hvor langt du kan få vægten ned. Du kan som sagt enten holde armene sådan her, eller du kan strække dem. Måske du lige kan komme helt ned, lige og tabe gulvet. Her der er det vores højre side, vi træner. Så prøv faktisk at virkelig fokusere på den muskel, du bruger herinde, de muskler, du bruger herinde, når du laver bevægelsen. Prøv at knibe dem sammen og strække ud. Sørg for, at din overkrop er parallel mod måtten her. Og dyk så langt du kan. Hvis du kan komme helt ned og røre jorden, så kom bare lige ud der, hvor du kan mærke,
at du lige skal spænde mavemusklerne en lille smule, for ikke at miste balancen. Vi siger 4, 3, 2 og 1. Kom hele vejen op. Så tager vi og fokuserer på, at vi nærmest står på vores ene ben her. Spænd ind i dit core og se så, om du kan løfte dit højre ben. Bare lige løfter det fra måtten, imens du bevare stabiliteten. Det kan være, at benet ikke rigtig vil løfte sig, men bare prøv så at øve dig. Prøv virkelig sådan at tvinge det der ben op fra måtten. Her siger vi 10, 9, 8, 7, 6. Hold stille, stille, stille i overkroppen. 4, 3, 2, 1. Rigtig fint. Stræk ud, træk vejret ind og kom lige ned og stræk din side ud her. Så kommer du hele vejen omkring, frem i din planke igen. Find god stabilitet her, og så kører vi lige så stille frem, tilbage, frem, tilbage, frem. 4. 3, 2, 1, og ned på alle 4. Kig lige en gang mod himlen her, stræk ud og kig ind mod navlen. Så åbner vi op til modsatte side. Jeg vender lige rundt her, så jeg kan have øjenkontakt. Stræk op, så løfter vi det bagerste ben, eller det øverste ben. Og ned igen. Spænd i dit core. Så for at strække helt ud i tåspidserne. I 4, 3, 2 og 1. Rigtig fint op på toppen, så kører vi frem i bitte små cirkler. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hold stille, modsat vej. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ned med benet. Kom hele vejen op. Knæk. Og så er vi klar igen. Hvis du synes, at det er lidt hårdt for dit knæ, så kan du enten folde din måtte, eller simpelthen tage et tæppe og sætte nedenunder. Sørg for, at dit strakte ben her er placeret solidt i måtten. Og tag så enten din arme i namaste. Og kør ud. Og spænd op. Igen, prøv virkelig at fokusere ind i din muskel her. Mos den sammen. Og stræk ud. Hvis du har lyst, så kan du strække armene for lidt ekstra vægt. Siger 4, 3, 2 og 1. Rigtig fint. Kom ned. Stræk lige ud en gang. Og så skal vi op og se, om vi kan løfte vores ben her. Sug op i dit core. Og se så, om du kan få benet op og flyve. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rigtig fint. Ned og giv et dejligt stræk igen. Og så kommer du op og sidder på dine knæ her. Nu giver vi en lille smule kærlighed til vores forlår. Det gør vi igen. Enten kan du placere dine arme i namaste, eller du kan strække dem ud.
alt efter hvad du foretrækker. Prøv så at sætte dig langt tilbage, uden at du bevarer din overkrop fremme, og bare sådan sætter dig ned, som du vil sætte dig på en stol. Prøv faktisk at bevare en helt lige overkrop, og så læn vægten tilbage og op. Og det her, det er sådan en af de der øvelser, der virker helt vildt nem. De første gentagelser. Og så lige pludselig, så begynder det at gå op for en, hvad det er for nogle muskler, man er i gang med at arbejde med her. Hvis du har lyst til at tilføje lidt mere bevægelse her, så kan du sammen med mig begynde at pumpe dine arme bagud. Det er fuldstændig frivilligt, men det kan faktisk også hjælpe en lille smule med, at man skifter fokus fra de der lår, der begynder at brænde en lille smule. Vi tager simpelthen 10 mere. 9. 8. 7. 6. Vi er der snart. 5. 4. 3. Bliv ved. 2. Og en. Så sådan en dyb indånding her. Armene op over hovedet. Pust ud. Giv slip. Rul lige et par gange rundt med din nakke. Giv slip, hvis der er nogle spændinger. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi du bevægede dig sammen med mig i dag.